Kom videre. Hov. Skyder også på. Misfire. Hvordan kommer man op på dem her og looter? Det gør man ikke. Der ligger bare nogle ting deroppe. Hvor skal vi hen egentlig? Vi er jo egentlig inde i kirken. Der er et hus lige i midten. derovre. Er det det? Hvad med det gule der? Det er lige i midten. Skal vi ikke lige se, om vi får lidt mere gear først herovre? Okay. Bare håbe på, at det er en lang distance køretur. Der har været nogen her. Folk. Der er nogen her også. Min grød er også spist. Min er helt perfekt. Skal vi bare videre? Ja. Det vi mangler, det er, der er sgu ikke nogen, der er efterladt. Kører vi ind i midten nu? Kom nu. Let's do it. Tror du hvad? Men det kunne ikke lade sig gøre. Næsten ikke. Nej, det er meget svært nogle gange. Det er helt vendt, der kommer landminer med, der spiller. Eller campingvogn. Turbusser. Nu er vi tæt på at miste den sidevogn der. Godt, jeg har min level 3 styrhjelm på. Nice. Nø!